Vi skal have fundet ud af, hvad der skete under fodboldkampen mellem 5. og 9. klasse. Hvorfor blev Fridas mål annulleret? Vi ser nu nærmere på en af kilderne. Det er Kurt, der fortæller om kampens forløb til Peter, der ikke selv kunne se kampen. Vi skal især lægge mærke til, om Kurt selv var til stede, eller om han genfortæller noget, som han har hørt fra andre. Hej Kurt, godt du sidder her nu. Jeg nåede ikke kampen. Hvad skete der? Ja, Peter. Nu skal du høre. 5. klasse skulle spille mod 9. Rektor Ronald var også med. Han holdt pokalen. Ole fangede bolden og fik scoret 1-0. Det var en chokstart, men målmanden fra 9. klasse kiggede væk, og så scorede vi til 1-1. Og så fløjtede dommeren Dan halvlejen af. Ja, undskyld, jeg lige afbryder. Men indtil videre går det jo meget godt. Kurt var selv til stede. Med et kildekritisk begreb siger man, at han er førstehåndskilde. I anden halvleg lagde Frida hårdt ud med et skud, men det var død uheldigt, at stolpen lige akkurat redde 9. klasse fra at komme bagud. Så du alt det selv, Kurt? Altså, der skete det, at min mobil ringede, og den blev ved med at ringe, så jeg måtte lige gå lidt ud. Men en af spillerne fra 9. klasse, Ole, fortalte senere, hvad der skete. Hov. Undskyld mig. Hvad skete der lige? Kurt er ikke længere til stede ved selve kampen, men genfortæller en andens historie. Nu er Kurt en anden håndskilde. Ole fortalte, at Frida udnyttede, at han fik det røde kort. Og så scorede Frida. Et fantastisk mål. Morten Målmand var helt overrumplet. 2-2. Fantastisk. Men vil du tænke dig? Dommer Dan annullerede målet. Nej, Kurt. Det var ikke Ole, der fik det røde kort. Jeg stod helt tæt på og så, at dommer Dan tabte det røde kort. Det så Frida ikke, derfor spillede hun videre. Så hun scorede bare på Morten, som stod og så på. Ja, og det var så den historie. Man skal altid bruge førstehåndskilder, når der er nogen. Og kun andenhåndskilder, når der ikke er førstehåndskilder. Til hvilken del af kampen vil du bruge Kurt som kilde? Kan rektor Ronald bruges som kilde? Hvorfor? Men det er ikke kun, om en kilde er første- eller andenhåndskilde, der er vigtig i kildekritik. Næste film handler om et andet vigtigt begreb i kildekritikken, tendens.